Så er jeg på vej igen til demonstration. Rådhuspladsen. Så er jeg på Hovedbanegården. 17 millioner, jeg tror det er euro, eller så danske kroner, men 17 millioner kroner har den europæiske union, eller kommissionen, de har investeret 17 millioner kroner til overvågningsudstyr, altså surveillance og CCTV i Hviderusland. Og er det her et spørgsmål om, at hvad de selv vil gøre mod europæiske borgere i unionen, eller hvad? Fordi jeg tænker lidt, at hvis man vil hjælpe diktatur, som man ellers lige har sanktioneret for nylig, altså de har sanktioneret Hviderusland i, hvad er det, 10 år, altså med varer mellem Hviderusland og især de store lande, altså Storbritannien, Frankrig, Tyskland osv., så har man sendt overvågningsudstyr og penge til, at de kan forske i det, hvordan man kontrollerer borgerne. Det minder mig meget om kinesisk system med ansigtsgenkendelse, fingeraftryk, altså fingerprint, og pointsystemer. Altså, er det det, vi skal ud i med de her sociale apps, hvor man kan optjene point eller få frataget point, hvis ikke man retter ind mod et kinesisk eller et hviderussisk system og hele deres regimeapparat? Altså, hvorfor tjenes dataen, ikke? Hvorfor tjenes dataen? Men altså, derudover så skal jeg selvfølgelig også sige, at nu når vi taler om det her med russere i Danmark, nu var jeg jo til en russisk demonstration i går, til den russiske nationaldag i går, og det var rigtig festligt og hyggeligt, på trods af, at en af vores frihedsfolk, han fik et knytnæveslag i nyrerne. Altså, det er så tolerante, de vaccinerede og Ukraine støtter er. Det er så tolerante, de er hjernevaskede tolerante, ikke? I situationstegn, at de ville til at bruge vold og trusler. Der var også en anden mand, som sagde, at han ville tæske os, men han gjorde det ikke. Det var også bare tomme ord, men altså, så sagde jeg også til ham, altså, er det virkelig vold og trusler? Og det fik han da hørt, i hvert fald inden han kørte afsted. En veteran fra Afghanistan. Men altså, bare fordi man er veteran, så må man fandme også forstå, at at den krig, han har været med i, det er baseret på en løgn, at de har smadret Afghanistan, de har smadret Irak og sådan noget. Det må man fandme også forstå, altså. Men når man ikke vil forstå det, altså, hvis man er så forblændt, hvis man er så forblændet og forelsket i staten, altså, så er der ikke nogen vej udenom, altså, så må man selv tage det med det sure æble, så bliver vejen lidt hårdere, og så bliver erkendelsen også lidt hårdere, the revelation, ikke? Så bliver det sgu lidt hårdere at forholde sig til, men altså, sandheden er ildehørt, både når det kommer til dig selv, og til verden uden for dig selv, og når du indser, at Danmark er på vej det samme sted hen til et rigtigt kinesisk inspireret socialistisk regime, det er det. Det er det, vi står med. Og der bor altså, skal jeg bare hilse at sige, der bor 2 millioner. Men tak for det. Ja. Der bor altså, nu er lige her ved Tivoli, der bor altså 2 millioner russere i Tyskland. 2 millioner. Så hvis man skal smide alle dem ud og forbyde dem i alt muligt, altså hvad siger det? Og det vil jeg ved med, at de tyske myndigheder gerne vil gøre også, akkurat som i Danmark, med, at hvis man er russer, så skal man have et rigtig surt liv. Det er jo ikke russernes skyld, altså. Vi kan altid diskutere, hvad Putin og hans parti gør, et forenet Rusland, eller hvad det hedder. Vi kan altid diskutere Putin, men hvorfor ikke også diskutere Zelensky også, hvad han gør, ikke? Eller nej, det må man så sandelig ikke, altså. Det kan hele tiden den der uretfærdighed, og moral er godt, men dommoral, det er op til godt, ikke? Altid hykleriet længe leve, altså. Ja. Det er... Altså, jeg vil bare sige, hvis Putin han er slem, så er Zelensky lige så slem, hvis ikke værre. Altså, Putin er i hvert fald ikke nazistøtter, det ved jeg i hvert fald. Og så kan man altså diskutere, om han vil gå ind og bekæmpe de der nazistiske kræfter, der er i Ukraine, og som er overrepræsenteret i Ukraine. Altså, jeg har lige set en udsendelse, som en af mine venner har sendt mig, fra hvordan man, nærmest ligesom ISIL, altså Islamisk Stat, hvordan man opdrager ukrainske børn til at hade russer, og til at bruge ammunition som børn. Minder det ikke lidt om afrikanske børnesoldater, som får stukket våben i hånden som 10-13-årige? Altså, vi taler børn ned på 10 år. Altså, fuldstændig grotesk. På samme måde som... der er også noget med, at man i Storbritannien kan straffe børn helt ned til 10 år, fordi der var en massakre, sådan en togulykke, som
Jeg ved ikke, om I kender historien, men der var jo en historie i Storbritannien med to drenge på 10 og 11 år henholdsvis, for hvad det 10-15 år siden, som begik nogle forfærdelige ting. Men så har man altså valgt i UK at sætte strafferammen ned til 10 år, så man kan komme i fængsel som 10-årig. Det synes jeg, man også vil. Vil ikke være bedre at resocialisere de børn og få dem til at indse, at hvad det er, de har gjort af forfærdelige ting. For jeg siger ikke, at man ikke skal gå ustraffet eller noget, men jeg siger bare, altså jeg tror sgu ikke, efterhånden ikke så meget på hårde fængselsdomme osv. Jeg tror mere på, at hvis man kan lære at blive bedre mennesker, altså så... det er også derfor, jeg her går til de ukrainer, jeg råbte, vis noget kærlighed i stedet for hadet. Altså, love is always bigger than hatred, ikke? Altid. Det er altid lyset, det er altid kærligheden, der vinder sidste ende. Det er det. Det er sandheden, der vinder, og retfærdigheden. Og sådan er det bare. Det står i universets love. Det står i astrologien, det står i kristendommen, i Koranen, i Toranen. Det står, at det gode altid vil vinde. Og det er uanset, hvor søde magthaverne ellers er over for os. Hvad bilder vi borger os ind. At vi sådan kræver vores rettigheder tilbage, og vi ikke vil vaccineres, og vi ikke støtter Ukraineskamet, og vi ikke tillader, at der skal være flag over det hele, hvor Ukraine nærmest har besat Danmark. Det er lige omvendt. Det er nærmest Ukraine, der har besat Danmark, fordi at der er flag over det hele. Der er Ukraine-flag over det hele, og det er vi altså mange, der ikke bryder os om, at en fremmed statsmagt altså skal have så mange flag over det hele. Og den her evindelige propaganda, de udøver. Jeg skal også lige skynde mig at sige, nu når vi taler om vores børn og unge, som vi selvfølgelig skal passe på, så er der sådan set også det, at kronprinsesse Mary, som jeg heller ikke har en spor tillid til, at hun har taget, prins Christian hedder det vist, ud af Herlufsholm skole. Men hvorfor har hun gjort det? Er det fordi, hun får kolde fødder, når der har været overgreb og krænkelser af børn, når der har været altså verbale overfald og psykisk tortur mod børn i mange år, forulempelser og overgreb, fornedringer? Altså i overvis, og ledelsen har set gennem fingrene med det, og vendt det blinde øje til. Altså, så jeg tror igen, det der med hykleriet længe leve, altså, moral er godt, men dobbeltmoral er dobbelt så godt. Også når det gælder kronprinsessen, ikke? Og med at tage sin ældste søn ud af den skole, som der ellers skulle være hans drømmested, drømmedannelsesplads, hvad vi skal kalde det. Hans drømmeuddannelsessted ved Herlufsholm, som jo er meget, meget fint. Fin kostskole, kan man sige, for især elitens børn. Nå, men nu er vi her ved H.C. Andersens Boulevard, og jeg har taget nogle flag med igen. Dog ikke de russiske flag i dag, det har jeg ikke. Men jeg har taget nogle flag med, fordi at, jeg ved, at nogle af vores frihedsdrenge holder noget demonstration i dag. Så det glæder mig til, og det vil jeg gerne være med til at bakke op om. Det var en af mine veninder, også fra Frihedskampen, som lige gjorde mig opmærksom på det. Så det var jo dejligt. Tak for hende. Så nu tager jeg ind her til det her arrangement. Jeg håber bare, det går fredeligt for os i dag. Jeg overgår simpelthen ikke flere lavbevidste, lavfrekvente mennesker, som ligesom søger så lavt og som tyr til voldelige midler. Det handler om, når man vil fjerne andre menneskers frihed. Når man ikke er demokratisk sindet, når man åbenbart synes, at der ikke skal have lov til at komme andre holdninger til udtryk. Og jeg ved godt, og heldigvis for det gælder ikke alle sammen, der er sovende. Ja, nu kalder jeg jer, så kan I kalde mig for Snothammeren Dum, og jeg er ligeglad. Jeg kalder jer for de hvide får, altså dem, der er de korrekte. Dem fra mainstream establishment, og dem, der støtter den gængse holdning. I support the current situation, ikke? Det er jo det, I alle sammen gør derude. Som simpelthen holdningsshopperi, det er hvad det er. Taktik og holdningsshopper. Og simpelthen i stedet for at bruge jeres egen hjerne og tænke selv over, hvad føles rigtigt for mig? Men det er jo også ubehageligt. Det er da ubehageligt at stå uden for fællesskabet. Det er da mere trygt. Der er der en tryghed ved at forholde sig passivt til, og så se sit land, gå i opløsning. Men altså, det er vi bare nogle flere, der ikke er villige til. Og jeg har altid været Rasmus modsat. Jeg har altid været både den forsigtige dreng, altså den der dreng, der følte sig lidt undertrykt og misforstået og undervurderet, helt sikkert. Men altså, derfor har jeg også styrken til at være anderledes igen, og ture at være en outsider, og gå med det, som jeg føler for. Og jeg vil lige sige, hvis vi har demokrati, og hvis vi skal have demokrati, og det skal vi. Vi skal have et rigtigt demokrati. Alt andet, det er noget fis i en hornlygte, altså. Hvis det er, at alt det her pseudodemokrati, vi har, det sovende demokrati, som jo egentlig ikke fungerer efter hensigten. Gud, her har jeg ikke været før.
Prøv at se. Der er en port herinde også. Nå. Der står også en vagt. Jeg overgår ikke nogen diskussioner, så jeg går ikke derind. Men der er åbenbart en gård herinde også, ligesom over ved Christiansborg har sådan en slotshave, så har de åbenbart også på Rådhuset. Så jeg ved egentlig ikke, om min stemme den er medtaget eller hvad. Hvis I kan høre på mig, jeg har lidt vanskeligheder med stemmen, så nok fordi jeg var ude så mange dage. Men det er jo heller ikke til at finde ud af det at være her, det er det jo ikke. Og jeg orker heller ikke. Det er ligesom med familien. Man orker bare ikke så lang tid ad gangen. Man orker ikke sovende mennesker med en lavbevidst frekvens. Altså undskyld mig. Men folk, som ikke kan... Hvis man bliver lukket munden på, og det gør jeg. Hvis der er nogle bestemte ting, man ikke kan tale om, bare en gang imellem. Og man bliver fuldstændig lukket ned for og censureret og skal lave selvcensur. Det vil jeg simpelthen ikke finde mig i. Det vil ikke finde mig i. Og det synes jeg heller ikke, at I skal derude. Jeg synes, I skal være så pisse stolte af jer selv. Undskyld mit sprog. I skal være så umådeligt stolte af jer selv, I frihedskæmper, seje mænd og kvinder. Hold kæft, hvor jeg er glad for jer. Og for alle de gode ting, I gør. Også selvom I ikke føler, at I gør så meget, så gør I så meget for det her land her og for hele verden. Det er jo ikke kun for Danmark, det her. Det er jo sådan set også for de andre lande. Også fordi vi heldigvis er nogen, der er vågne i hvert land. Så det er bare kiste glad for. At vi trods alt har nogle fornuftige mennesker, som bruger egen fornuft og som godt kan tænke klart. Nu er vi midt i brødspladsen, og ja, der er de der pisse ukrainske flag over det hele igen. Igen. Sådan er det. Jeg gider heller ikke være dårlig humør. Altså, hvorfor være sur? Det er nok derfor, at frihedskæmperne ser bedre ud, fordi vi har en høj frekvens. Og vi generelt, vi er glade mennesker. Mennesker, der vil være glade og være i ro og i tålmodighed. Og mennesker, som bare lever det liv, som de ønsker, i stedet for at lade sig pådutte af andre mennesker. Vi ser bare bedre ud i øjnene. Vi har det der lys i øjnene. Fordi vi ser bedre ud. Vi har en høj frekvens. Vi bruger vores egen hjerne. Vi er ikke holdningsjobbere, som de andre. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om majestaten skal komme i dag. Det kan være, at der kommer kongelig besøg fra hendes majestat, men altså... Ja, igen, jeg ved ikke, om man skal sige noget, eller om jeg bare skal betragte hende for lang afstand. Jeg har ikke rigtig noget at sige, og hvis ikke man har noget pænt at sige, så lader jeg sgu være heller til Cyborg Margrethe. Så... Vi ved ikke rigtig, hvad hun har for i dag, om der skulle være en indvielse eller noget på Rådhuset. Det skulle i hvert fald være sådan, det skulle hedde sig, at dronningen skulle komme, og det er pinligt, jeg ikke ved det. Jeg har lige talt med nogle hollændere, som jeg ved ikke, om de var vågne, men de var i hvert fald meget modtagelige over at høre det, jeg havde fortalt. Så der er en gang med nogen, ligesom med danskere, der er en gang med nogen, som ikke er helt fjendtligt stillet over for os, hvor man kan have en demokratisk dialog. Og måske er der alligevel ikke så langt, når alt kommer til alt mellem det der the gap, altså det der skel mellem sovende og vågne mennesker. Måske er der ikke så langt, hvis vi kan tale pænt til hinanden og overkomme de forskelle, der er. Hvis vi nu taler ordentligt til hinanden og kan vende nogle ting, og så kan man tale om nogle ting, og så er det fint, hvis ikke vi kan blive enige om noget andet, så kan man jo lade være med at tale om det. Så kan vi være enige om at være uenige. Altså, men vi har en del JFK'er herover, som jeg har fået talt med, og så har jeg da fordelt et par flyers ud, 12-13 stykker indtil videre, altså har der fået gjort. Jeg har også talt med nogen herovre, der laver sådan en medarbejderundersøgelse. Nu er jeg så ikke i arbejde mere, men som taler om arbejdernes rettigheder og trivsel og sådan noget, og det der med ikke at have tid til familierne. Så jeg har fået udtalt mig lidt til nogen, der laver sådan en voxpop, eller hvad sådan en meningsmåling, ikke? Sådan en undersøgelse, en rundspørger, hvordan de spørger medarbejderne om, hvordan de har det, og familieliv og privatliv, og man har tid til sine børn og de ældre mennesker nu om dagen. Det har man jo dårligt nok. Det er desværre. Sådan det er jo blevet. Nå, vi skal i hvert fald se, når dronningen kommer. Det er hele 100. Hvis hun altså kommer, jeg har næsten ikke lyst til at gå derover, for jeg har sgu ikke noget pænt at sige, så jeg tror bare, jeg holder det brede smil. Og står helt stille, uden at sige noget. Så kan vi stå og kigge på, hvad folk venter på. Der er eddermænd. Der er virkelig mange, der er kommet til. Så jeg kan vide, hvad de er for. Ja, det må man vide. Jeg skulle have en ekstra medalje på en sent. Hvad er det for en ekstra medalje? Hvad står der ikke? Jamen, det er bare sådan en... Tak for godt arbejde, og fordi han har fået gode karakterer og gjort det bare. Jeg synes, han har gjort det super godt. Så, ja. Tak for brosjen.
Det var så alt for demonstrationen i dag. Jeg tror heller, vi siger nej tak til det her, til det her Europa-halløje. Bevar forsvarsforbeholdet. Helt sikkert, bevar forsvarsforbeholdet. Jeg har ingen tillid til de politikere, jeg har ingen tillid til dem, der siger ja.